Hej, jeg hedder Linus, og jeg går i 7. C på Køge Private Realskole. Jeg har fået til opgave at lave et bevis for Pythagoras første kvadratsætning. Til at hjælpe mig bruger jeg 4 trekanter, der tilsammen danner et kvadrat i midten. Nu til beviset. Jeg siger, at denne store firkant her den er altså lig med de her 4 små trekanter her, plus den her, det her kvadrat her i midten. Det kalder vi den lille firkant. Det her, det kan vi skrive på en anden måde, ved at sige, at den store firkant, den er faktisk lig med a plus b i anden. Så vi siger a plus b i anden. Det er altså lig med, at vi har de her 4 små trekanter og 4. Og en trekant, den er altså lig med a gange b divideret med 2. Så det skriver vi der bare her. Plus den lille firkant, som så er c i anden. Det her, det kan vi reducere yderligere ved at sige, at a plus b i anden, det er faktisk bare det samme som at skrive a plus b 2 gange. Så vi siger a plus b gange a plus b. Det er altså lig med 4 gange AB, det er 4AB, divideret med 2, det er 2AB, plus C i anden. Det her, det kan vi gøre endnu mere ved at gange parenteserne ind i hinanden. Så det vi starter med at gøre, det er, at vi siger A gange A, det er lig med A i anden. Så siger vi derefter, så siger vi A gange B, det er AB. Nu når vi til B, så vi siger B gange A, det er BA, plus B gange B, som er B i anden. Det er lig med 2AB plus C i anden. Det her, det kan vi faktisk gøre endnu mere ved. Så vi siger a i anden plus ab plus ba, som så giver 2ab plus b i anden. Det er altså lig med 2ab plus c i anden. Det her, det kan vi reducere endnu yderligere. Så vi siger, vi vil gerne have isoleret c i anden herover. Så vi trækker bare 2ab frem på begge sider af lighedstegnet. Så vi trækker det fra her, og vi trækker det fra her. Så kommer der så til at stå a i anden plus b i anden lig med c i anden.